Youngsters Nation er et helt nyt online-magasin for dig mellem 15 og 22 år. Hos os vil du blandt andet kunne læse om mode, sex, musik, studieliv og portrætter af inspirerende unge, der skal inspirere dig til at få noget mere ud af din hverdag, samt anmeldelser af steder, barer, restauranter og caféer rundt om i hele landet. Youngsters Nation har desuden en håndbog for unge, der guider dig igennem mange af de emner, som man har brug for at vide som ung dansker. Mangler du ikke også et sted at finde ud af, hvor du kan finde din nye ungdomsbolig eller kollegium? Eller hvilke festivaler du skal tage på, hvilken puder der er bedst til prisen? Eller hvordan du finder et fritidsjob? Youngsters Nation starter i februar 2013 og er for unge til unge. Like os på Facebook.